Om et øjeblik kan du komme med Lutte, der er på vej for at besøge sin bror i fængslet. Se med i Eagles om lidt. Det havde et sindssygt godt job. Vi rejste meget. Næste skridt var hus og børn og ny bil. Man er så ligeglad med dyr. Jeg kan ikke forstå det. Juleaften sidder vi sammen med vores familier, fodrer vores børn med de her dyr. I starten der troede jeg, at det bare var en fase, så ville hun ikke komme til at glemme det. Jeg sigtede i paragraf 264. Jeg er lidt bange for, hvor langt jeg vil gå. DR3's Mit Liv for Dyrene. Lige nu på DRTV. Anders har ikke fortalt særlig mange om sin sygdom. Slet ikke pigerne. Han er bange for, at de vil tænke, han er svag. Nu mødes Anders med en af sine venner for at blive klogere på, hvor hans usikkerhed stammer fra. Jeg synes, du skal komme hjem, så lægger vi en ordentlig plan for dig. Men det er jo fucking umuligt at finde et sted at bo. DR TV har lukket det vilde dyreliv helt tæt på dig. Kom i godt selskab med vores vildeste naturserier på DR TV. Overskriften siger, stay away from this nightmare. Jan Elhøj og Morten Kirchhoff tjekker ind på de hoteller, der skræmmer de fleste. Der er sådan en Cairo-akustik. Prøv at der sker nogle ting på det her hotel, som jeg først tror, vi finder ud af i løbet af et par dage. Og opsøger alt det, turisterne normalt undgår. We would like some kind of local surprise. Hold da op. Smager som en virkelig billig leverpostej. Ja, det her er det værste, jeg har oplevet i mit liv, faktisk. Hvor ser det vildt ud. 0 stjerner. Første gang mandag på DR2. Og hvis du vil have en anden skal elske dig, så stiller du dig ved siden af og skræller en appelsin. Og sådan nogle kærlighedsmagier kunne man selvfølgelig også bruge, men ville det virke på hele byen? Det er ikke sikkert. Det tror jeg nu egentlig ikke. Ej, jo, jeg spørger lige drengene her. Morten, hvad tænker du om en fodboldkamp, hvor I er på samme hold? Ja, altså, jeg tænker umiddelbart, at der skal nogle stærkere heksekunster end appelsiner og aloe vera til at få samhørighed mellem... mellem Eksø og Hæft. Jeg tror, vi ville svare nogenlunde det, at man sagde, at FCK og Brøndby skulle stille op på samme hold. Ej, er du... Så kan man ligesom... Jeppe... Så kan I fornemme, hvor er vi henne. Jamen, hvor voldsomt det er. Hvor svær en opgave. Jamen, det er jo. Jeppe, er du enig med, at det her, det er ikke noget, du sådan lige umiddelbart tænker en god idé at være på fodboldhold? For første gang i mit liv, så er jeg blevet enig med en Hasselbo. Og det er, at vi skal ikke spille på samme fodboldhold. I skal ikke være på samme fodboldhold. I verdenshistorien, og det lover jeg. Jeg lover, at det står på min grav, okay. Når jeg dør. Ej, så vil der noget, de er enige om der. Det er jo en god start. Jamen, hvis så, fordi drengene virker ikke super interesseret i i den her fodboldkamp, er der noget, vi to kan gøre, altså også udenfor, der kan påvirke eller male eller hjælpe med at løsne for den her konflikt? Udefra. Altså, ja. Jeg vil nu nok koncentrere mig om byen. Altså, så vil jeg luske hen i april måned, og så vil jeg plante en viol, fordi det giver trofast kærlighed. Okay. Det er eller lidt sådan lusket. Ja, det er lidt lusket, og det er der jo ikke nogen, der lægger mærke til. Nej. Ej, jo, til april måned, så... Men det kan ændre rigtig meget. Til april måned, så synes jeg, vi skal tage til både Hasle og Nexø og plante lidt, ikke? Jo, og skal det ordnes nu, så gør det med lavendel.
Lavendel? Det giver kærlighed, ja. Okay, skidegodt. Ajo, du er en stjerne. Tusind tak for hjælpen. Og drenge, kan I have en fortsat god fejde og en fortsat god dag. Tak fordi I var med her. Nu skal vi høre We Are Young fra Fun og Janelle Monáe. Second, I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me just across the bar. My seat's